Velkommen til Bjerringbrovej 15. Her er grundplanen over stueetagen. Først badeværelse. Og værelse. Vi går videre til køkkenalrum og stue. På første salen finder du soveværelse, værelse, badeværelse og repo. Her vælger jeg at gå udefra og ind i kælderen. Du ser først venstre side af kælderen med viktualierum, vaskerum og tørrum. I højre side ser du depotrum og disponibelrum med kontor og musiklokale bagerst.